Hej alle sammen, tilbage her med part 4 med 2 pakker. Hvis I ikke har set part 3 til den her ETB, så synes jeg, I skal gå tilbage og kigge det. Det var for sindssygt. Lad os se her. Vi har en Team Yell's Tower, Rotom, Rusted Sword, Shield var det, Coughing, Gossifleur, Cacnea, Tootle, Eevee, Reverse and Trapinch med en Crobat VMAX. Sådan. Den anden Crobat VMAX, vi har fået i de her ETB'er. Næste pakke. Lidt off-centeret kodekort der, men det er okay. Vi har Borgeye, Tropius, Rusted Shield, Gossifleur, Yanma, Snump, Kufant, Breezel, Reddit Boom Reverse og Professor's Research. Der er ikke så meget der i de pakker der, men jeg kan jo godt lige vise den her, som vi fik i sidste par. Charizard! Ses lige om et øjeblik.